سلام به همه همراهان عزیز کانال اسرار تاریخی. با یکی از قدیمی ترین ویدیوهای تاریخ معاصر از زمان حکومت رضاشاه بزرگ پدر ایران نوین در خدمت شما هستیم. شما در این ویدیو بسیار قدیمی و پخش نشده میبینید رضاشاه چطوری در اون زمان ایران رو از نو ساخت و باعث شکوفایی این کشور شد و چطوری مخروبه زمان قاجار رو با ساخت و ساز تبدیل به کشوری یکپارچه پیشرفته کرد. بریم این ویدیو با شکوه رو با هم ببینیم. فقط قبل از شروع این ویدیو اون دوستانی که تازه وارد این کانال شدن از پایین همین صفحه میتونن عضو کانال ما بشن و از همه همراهان عزیزم خواهش میکنم زنگوله کانال رو حتما بزنن و اولین نفری باشن که از ویدیوهای ما باخبر میشن، چون با دیدن ویدیوها در ساعت اولیه آپلود و لایک و کامنت باعث بیشتر دیده شدن این کانال میشن و مردم عزیزمونم بیشتر از اتفاقات گذشته آگاه میشن. مرسی که همیشه ما رو حمایت کردید. Nu et spring fra Persepolis til vores tid. Fra det gamle Persien til det moderne Iran. Maskinernes Iran. Som skabtes af Reza Shah. Reza Shah kom til magten i 1926 efter persisk tidsregning 1305. Han overtog dengang et forfaldent land. Nu hersker han over en moderne stat, hvis magtmidler er et af de ydre tegn på forvandlingen. Også Shahens ældste søn, kronprinsen, overværer den store militærparade, hvor alle våbenarter er repræsenteret. Om et øjeblik kommer flyverne. Her kommer den, Irans moderne luftflåde. Som i Nürnberg og Moskva, så er der også på sletten ved Teheran tanks. Men tanks er ikke det eneste og ikke det største udtryk for Shahens indsats. Traktoren betyder mere i et land, hvor jorden indtil den dag i dag er blevet pløjet med træplov. Han høster ris, men metoderne er så gammeldags, at det koster så meget arbejde, at vi dårligt kan forestille os det her i Europa. De bruger stadigvæk sal til at høste. Se her, det er jo som i det gamle testamente. Og her bliver risen afskallet. Et langsomt arbejde. Frem og tilbage. Dagen igennem. Dag efter dag i brændende sol. Alt det er rester fra gamle dage. Men nu er de gamle arbejdstraditioner ved at blive afløst af den nye tids teknik. Vi befinder os i en cementfabrik, som dækker halvdelen af Irans cementforbrug. Fabrikken er bygget af danske, ligesom siloen her.
Den kan rumme 65.000 tons korn. Siloer. Og moskéer. Iran og Persien. Shahen gennemfører moderne reformer, men samtidig arbejder han på at bevare den persiske kulturs traditioner. Og først og fremmest det gamle kunsthåndværk. Hele verden kender det. Og vi kender også Isfahan, Aladdins by. I den er bogstaveligt talt hele det persiske kunsthåndværk samlet. Her ser vi dem udføre sølvarbejde. Efter mønstret først er tegnet, hamres det ud. Sådan en vase koster en 200-300 kroner. Mere er det ikke. Træskærerarbejde. Det er mosaikarbejde med små stumper af træ og metal. Og her ser vi miniatyrmaleri. Yndlingsfarverne er rødt og blåt. Men luften males for eksempel med guld, og skyformationerne viser påvirkning fra kinesisk kunst. Motiverne til disse miniatyrmalerier er i regel meget gamle, hentet fra sagn og persisk historie, først og fremmest fra Sefavide-tiden i det 17. århundrede. Miniatyrernes motiver og stil prægede bøgerne, så længe man litograferede dem. Først fra 1917 har man trykt bøgerne med løse typer, ligesom hos os. Her tegnes et mønster til at væve tæpper efter. Tæppevævningen er sikkert det persiske håndværk, der er mest berømt. Der bruges stadigvæk den ældgamle teknik. Det er drengene, der besørger selve vævningen. De synger Abbas-sange imens. Nu kommer den lille røde tråd, og så skal vi have den gule tråd, og så videre. Den gamle mand dirigerer arbejdet efter mønstertegningen. Og pigerne piller de forskellige farver tråd ud og rækker dem op til drengene. Her ser vi, hvordan de spinder tråden til tæpperne. Stadigvæk de gamle metoder. Olier. Et farligt ord. Et ord, som har været brændpunktet i storpolitiske stridigheder. Olien er en af de største rigdomskilder i Iran. Englænderne har koncession for at udnytte den, og hvert år kommer der 12 millioner tons olie fra de store oliefelter og raffinaderier. Her brændes billigassen. Hovedstaden Teheran. Centrum for reformarbejdet i det moderne Iran. Gammelt og nyt mødes her i Teheran. Moskéer og moderne regeringsbygninger. Drosjer og biler.
For at kunne skabe et nyt rige, må man skabe nye mennesker. Derfor lægger shahen ganske særlig vægt på ungdommens opdragelse til moderne mennesker. Alt i Iran er der oprettet skoler. Og hvad lærer man så i iranske skoler? Geografi, historie, sprog, regning, skrivning. I det hele taget det samme som hos os. Men hovedfaget er naturligvis persisk. Skolerne er udstyret med alle moderne hjælpemidler. Her lærer for eksempel en skolepige at se i mikroskop. Her er et af de mange offentlige biblioteker. Og i Teheran er der ligesom hos os oprettet et statens musikkonservatorium. Men ude i gården øver man sig på gamle persiske instrumenter. En anden musik, en anden tidsalder. Vi står nu på stadion i Teheran. Tusinder af spejdere er samlet til parade. Shahen lægger lige så stor vægt på ungdommens fysiske træning som på dens opdragelse i øvrigt. Næsten alle unge er medlemmer af en sportsorganisation. De unge er her både som tilskuere og som aktive deltagere. Disse unge er Irans fremtid. De er shahens bedste forbundsfæller i kampen for det nye Persien. En opgave var større end alle andre. At bygge landet en jernbane. Fra nord til syd en strækning på 1400 kilometer. Fra det Kaspiske hav skal tog kunne køre gennem floddale i nord, over Elbrusbjergenes højder, gennem ørkenen til Teheran, sydpå til den hellige by Qum. Gennem Luristans bjerge til den Persiske Golf. I 1933 var 2 stykker af banen bygget færdig. Efter at forsøgene på at bygge resten, ca. 1100 kilometer, var slået fejl for flere store ingeniørkoncerner, overdrog Reza Shah opgaven til det dansk-svenske konsortium Kampsax. På den betingelse, at banen skulle være færdig i løbet af 6 år.
Tunnel. Danskere og svensker har bygget banen. Danske lyntog. Svenske damptog. Fra nord til syd. En duende lyd. Toget skifter fra tunnel til bro. For tegn fra en nikkende semafor. Det lysner, det mørkner. Bjerge og ørkner. Landskabet haster forbi. Dagen er fri. مرسی که تا انتهای ویدیو همراه ما بودید و ممنون میشم نظرهای خودتون رو درباره رضاشاه بزرگ برامون کامنت کنید و پیشنهاد میکنم ویدیو قبلی ما که درباره زندان زنان در دوره پهلوی است و به هیچ عنوان از دست ندید. و اگر به تاریخ بدون سانسور علاقه دارید همین الان عضو کانال ما بشید و زنگوله کانال رو بزنید تا ویدیوهای تاریخی مهم بعدی رو به هیچ عنوان از دست ندید.